Thomas, vi finder du. En af grunden til at slippe rundt på en ekstra 16. Den smider jeg altså lige frem. Tag behold af A3'eren, den er fuld auto. Ja, sure. Han skød på mig. Thomas, jeg tror ikke han har set dig. Hvor er han cirka? Hvor er han cirka han? Han er midt oppe i skoven bag en træ og en sten. Skal jeg komme over? Midt oppe i skoven. Mere info, Thomas. Han sidder bag en... Jeg tror han løb videre ind i skoven, jeg er ikke helt sikker. Jeg prøver at sikre... Hvor langt er han inde? 50-100 meter. Jeg sidder i kanten. Det er Thomas. Han er oppe bag et træ 50 meter foran mig. Okay. Jeg trækker ned på den, og det her skovstykke skal få en vinkel på ham. Jeg trækker venstre om. Ja, jeg har højre side. Hvad er det, han skød med? AK, tror jeg. Kører langs venstre side af bakketoppen. Jeg har 4 skud tilbage, mates. Kasper fik nogle flere Standard Max. Så Thomas har fået... Ja, okay.